Turen går til Brande. Ej, ligger det ikke i Frankrig? Jo, det lyder sådan lidt fransk, altså Brande. Oh my god, altså Frankrig er jo et lækker sted, altså lækre fyre og du ved. Jeg håber virkelig, de har godt med. Pluie, tu m'écoutes, tu es le oui, et moi le peu. Altså da jeg fandt ud af, at vi slet ikke skulle til Frankrig, altså jeg blev sgu da mega skuffet, altså. Nu lige troede jeg skulle ned og smage på lidt fransk kødpølse og Nå, der var I. Det var da godt, I kunne komme. Det bliver spændende, hva'? Så hvis I bare går over til Jørgensen, der er der, så skal han nok. Hold kæft, nogle patter. oh my god, altså. Ja, nu skal I så vælge jeres sådan mountainbike mellem de her cykler, der står her. Mountainbike. Ej, hvor lækkert, skatter, altså. Jeg tror, jeg vælger den der. Ej, skal der også være til jer? Ej, skal der sådan noget gøre, man ikke? Jeg tror, jeg tager den. Ej, den er også mega lækker, altså. Ikke få den op, man! Ej, nej, hvor er de beskidte. For satan, hvor skulle. Skatter, tag den. Tag den, skatter. Kom, skatter. Ja, og her er sådan nogle hjelme, vi skal på, der er frit valg. Jeg skal have den her, jeg skal have den her. Så er det Hvad her siger din. Hvor er den dejlige farven. Passer jo perfekt. Ej, skatter, du skal ikke skære den af. Nå, jeg skulle da få. Det er også rigtig skatter, altså. Det er det jo. Ej, jeg kan sgu da ikke have den på mit hoved, altså. Du skal da have så stor hoved, mand. Jeg kan sgu da ikke have den. Helt ærligt, altså. Hjælp mig lige her, jeg gider ikke. Kan du da godt give mig den i stedet for det der skatter, altså. Det er ærligt. Ja, det var meget bedre, altså. Jeg skal ikke. Kan jeg have en god tur? Altså, jeg var jo meget bedre til cykel end Linse, altså hun er jo mega dårlig form, altså. Smalte min muller og Gustav har det altid med at blære sig lidt, og det ender altid med, at han ikke klarer det så godt, som han siger. Hvorfor var I pludselig inde på kagehuset? altså vi skulle jo spørge om vej og hun Ja. snakkede bare. Ja, og jeg har bare lyst til kakao. Må jeg hjælpe jer? Ja. Ja, jeg vil gerne spørge om, hvor ligger Præstøskolen henne, den der skoleting her i Brande. Ja. Hvis du går ned fortsætter ned ad gaden her. Ej, det er super skatter, altså. Det siger jeg dig. Virkelig. Den ser lækker ud, den der skatter. Du må ikke smage.